Nissen til sin CD for 22 hits i år. Med Superbrugsens CD-hitliste får du 22 hits of the year, 93 til en forrygende julepris. Kun 129,5. Superbrugsen frisk med det hele, også med prisen. Juleaften begynder løjerne på TV3 kl. 20 med en hjertevarm historie for hele familien. Tror de på julemanden? That's what Christmas is all about. 21.50 bliver der rift om pladserne foran TV'et, når vi viser vores værste år. Og 22.20 kan du opleve verdens største løgnhals og følge med i hans utrolige eventyr. Crackers! I'm Baron Munchausen! Juleunderholdning for hele familien. Juleaften på TV3. Poirot må nu opklare endnu en mordgåde. Værsgo til mysteriet på Styles Court. Yeah!